Men Torben, så sidder vi nu her i dit nye hjemland, om jeg så må sige. Spanien. Og er lige på vej til at udgive den store Bastiansen som digital udgave til download og streaming. Ja. Ja, disse historier er bitre og dystre. Men sådan vil det gå den, der ikke vil lystre. Meget hurtigt forklaret, så opstod den jo som en i første omgang som en lille samling revytekster, der var fire dengang, som vi brugte i noget, der hed City-revyen i Aarhus i 1990, det ved du. Ja. Hvor jeg var instruktør, en af to instruktører, og du lavede musik til noget af det. Ja. Spillede du, var du kapelmester også? Nej, det var jeg ikke. Jeg komponerede stort set det meste af musikken. Ja. Det hed Pædagogisk Kvarter, hed det. Og de blev brugt i forskellige sammenhænge, hvor vi sådan i andre revyer. Og så på et tidspunkt, så var der en af mine gode venner, Søren, som var redaktør på Dansk Lærerforening dengang. Han og jeg snakkede om og blev enige om, at det kunne være sjovt at prøve at lave nogle flere, og så lave en samling ud af det, lave en bog ud af det. Og det kom, den bog kom så i 1996, Den Store Bastiansen, som blev trykt og udsendt som gave det år, julegave det år til Dansk Lærerforening. I 12.000 eksemplarer, det er rigtigt? Ja, plus boghandler eksemplarer. Så der var, blev trykt 14.000 i alt. Ja. Som så blev sendt ud til Dansk Lærerforenings medlemmer og nogle røg i boghandel. Mm. Og de blev udsolgt ret hurtigt. Ja. Så det har været en populær ting. Og så var det, vi snakkede om i forbindelse med en senere revy. Jeg tror faktisk, det var din idé med at lægge musik på. Ja, ja. Det var nok. Ja. Fordi jeg synes jo, at de der groteske, sjove tekster, det ville være en udfordring at lægge musik til det. Det, jeg synes, der var fedt ved det, det var, at jeg havde de her 12 meget forskellige indholdsmæssige tekster, med de her uartige børn, men som alle sammen havde den her samme opbygning, skematiske. Ja, de var fuldstændig ens komponeret. Ja, den 12. skiller sig ud, men i princippet så er de alle sammen fuldstændig ens komponeret. Rent tekstmæssigt. Ja. Ja. Og jeg havde så den idé, men altså så lave dem så forskellige som muligt, så der bliver 12 vidt forskellige musikstykker, der så skulle understøtte dansk indtaling. Ja, jeg lavede indtalingen af teksterne, sådan recitationen af teksterne op i Aarhus Teaters lydstudie faktisk. Ja. Og så fik du lydfilerne med dig hjem. Ja. Og jeg kan huske, så da jeg hørte noget af det første, vi diskuterede en lille smule lidt her der om vi var enige om, hvordan udtrykket skulle være. Men jeg kan stadig huske den der fornemmelse af, fordi internettet var jo knap nok opfundet. Mm. Altså, det var meget sin vorden, og elektronisk musik, samplede musiksekvenser og lyde og sådan noget i det hele taget var også meget nyt. Så jeg var så imponeret over et af dine numre der med, jeg tror det var ham, der tænker om stik i butikker. Bjerger, der tænker om stik i butikker. At hele nummeret stort set var bygget op, i hvert fald sådan groft sagt, af samplede juhu-sangerinder, som stod og sang. Ja, der var en backinggruppe, og så de der juhu-sangerinder, som jeg kunne transponere op og ned og i tempo og sådan nogle ting. Ja. Ikke? Han bad og flød over i tårer og savl. Sank om i en byge af spejderhavl. Ja, og det, der var muligt dengang, det er selvfølgelig også i dag, men selv dengang var det muligt der i midt i 90'erne, med de der super højkvalitets samplede, både instrumenter og sådan sekvenser som det her, at man kunne manipulere med det. Ja. Fordi hele den her produktion er også fyldt med lydeffekter. Ja, fordi, sjove lydeffekter. Ja, der er eksplosioner, og der er børn og ulve. Og stempler. Ja, jeg laver noget rytmisk med et stempel. Ja. Fordi der er Peter, der bliver sendt rundt i verden, der, han bliver stemplet. Dun, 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 dun. Han bliver faktisk stemplet ihjel. Ja. Og alle vejene, der fik han et stempel. Og det kan jeg huske, det var simpelthen fagre nye verden, det der. Det var helt ja, ja. Og det Det er sjovt, altså når jeg så selv må sige det, vi hørte det lige gennem et år, er det sjovt, hvordan det faktisk holder den dag i dag. Ja. Fordi de der samplede instrumenter og sekvenser har samme kvalitet i dag. Der kan være en grads forskel, men noget af det kan være noget højere beats og sådan noget. Men jeg vil sige, sådan det almindelige øre, det kan ikke høre forskel. Nej. Altså fordi det holder den dag i dag. Så det gør, og det synes jeg jo nu, jeg er jo forfatter, det synes jeg jo også historierne gør, fordi selv den det gør de i hvert fald. Så er det ikke alle børn, der kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Nej. Så det er godt med en lille opsang. Ja. Og der er det jo så, at det her, det var så den CD, vi udgav dengang, som også solgte sådan set rimelig godt.
Den er i hvert fald udsolgt i dag. Ja, vi har faktisk nogle få eksemplarer, hvis der er nogen, der er helt vilde for at få fat i dem, så kan de kontakte os. Men ellers så er det jo så meningen, at den her nu bliver tilgængelig på nettet. Ja. Sådan at I kan downloade, eller man kan streame den. Men jeg vil sige, både Torben og jeg er jo enige om, det er et skønt hele stykke værk. Jeg skylder også lige at sige, at Dorte Karbæk har lavet nogle fuldstændig, i mine øjne, fantastiske tegninger til de her rå historier. Ja. Men hvis du enten selv har, eller er et barn, der ikke kan opføre sig ordentligt, eller kender nogle børn, der ikke går, så er det måske en idé at få downloadet nogle af den store bestiansis lærestykker. Se, sådan en skæbne er en af de tunge. Den rammer hver eneste skrigende unge. Så husk, at du ender så flad som åget, hvis du græder, når du skal sove. Lise fik aldrig kys eller kram. Hendes ånde den lugtede af syre og slam. Ja, Lise i alt var en sød og en sund pige. Men børste tænder, det ville hun undvige.